Hjertelig velkommen til sidste skoledag. Det var første skoledag. Alle elever sidder og sover. Gå nu væk. Kaffe! Der er nogen, der følger med. Ja, det er meget, meget hårdt. Bank på. Hvem der? Det er Evie. Evie, hvem? Er vi bare lige vores kung fu fighting? Der bliver drukket kaffe. Der er nogen, der følger med. Kom alle mine børn, nu skal vi have det sjovt. Habali, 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 hap, hap, hap. Habali, habali, hap, hap, hap. Og så op igen. Spider-Man. Spider-Man. Hvorfor ser Ronaldo altid ud, som om han skal Spider-Man. Spider-Man. Læg den diva ned, imens vi andre henter øl. Der bliver arbejde sammen. Igen! Alle de dogne. Så er det Fanø. Så skal vi cykle. Og cykle. Og cykle. Cykle, cykle, cykle. Og cykle. Cykle. Vi går på banen ud fra den tese, hvis der gør så må vi spille. Vores forældre siger, vi må ikke lege med Lars. Han er bare en slem fyr, en dag i 3. kvadrat. Det er det samme, alle vores forældre siger. Historie om gidepisk og sukoncentrere. Crawling basement. For vi har verdens bedste kvinder. Nej, ikke nu. Jo. Bank på. Hvem der? Troels, hvem? Jeg Troels. Vi skulle være. Hvordan gør vi lige det? Han drikker bajer, men er stoppet med at ryge. Og gudske tak og lov for det, for en røg over 20. En gang der var Anders Larsens bedste ven, men nu vil Anders ikke lege med ham igen, for i matematik skete ting og sager. Anders mor var lækker, det kunne Lars ikke bager. Han drikker bajer, men er stoppet med at ryge. Og gudske tak og lov for det, for en røg over 20. Nu er Lars blevet smidt ud af skolen, fordi han dragede Jonna lidt for meget under kjolen. Så nu er det ikke sjovt at gå der mere, men han kommer nok igen, når vi når til divisionen. Han drikker bajer, men er stoppet med at ryge. Og gudske tak og lov for det, for en røg over 20. Nu er vi nået til slutningen af vores sang, og her til sidst vil vi gerne rose Lars, fordi han er sjov, super sød og dejlig. Tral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 a skrald. Alle de dogne.
Så skal vi cykle. Og cykle. Og cykle. Cykle, cykle, cykle. Og cykler. Cykle. Jeg går i seng med min lærer, men lærer ingenting. Jeg bliver dummere. En helt normal dag. Min karakter, de ændrer selv og ikke, i hvert fald ikke op. Måske skulle man bare droppe skolen og tage at få et job. Smil! Target lockdown. Bank på. Hvem der? Steinbakker. Steinbakker. Hvem? I bugter Steinbakker den. Bang. Det var sørme godt. Wow. Nu er det endelig weekend. Fuck man! Jeg skal ned i byen efter hans skolefest. Og min lærer kommer ikke, synes jeg er slem. Wow. Jeg vil drikke masser af bajer, indtil hun er glemt. Så går jeg op i baren for at bestille mig en øl. Jeg ser en pige så smuk i baren, jeg er lige ved at få et føl. Hun kigger på mig rigtig sødt og fisker i mit øre. Vil du ikke med mig, du må se hvad jeg kan gøre. Jeg går i seng med min lærer, men lærer ingenting. Jeg bliver dummere dag for dag, og min hjerne skrumper ind. Min karakter, de ændrer selv og ikke, i hvert fald ikke op. Måske skulle man bare droppe skolen og tage og få et job. Ej, det er flot det her. Fuck man! Ej, det er flot det her. Jeg går i seng med min lærer, men lærer ingenting. Jeg bliver Skole-hjem-samtaler. Nogle fik gode karakterer, andre gjorde ikke.
Hop rundt i skyttegrav, det kan vi fandme også. Helt skidt var det sgu ikke, for der var sgu om. Hus, det kan vi opbygge. Og broer, det kan vi også, så vi kan gå. Anders, Val, Alexander, de kan både passe køer, gris og køre travler. De skulle ved at være en landmand. Smølfer leger dagen lang. De kan bare ikke tåle tvang. Lærerne bliver bare op, for vi smølfer uden stop. Smølfe engelsk er et hit. Vi synger disco højt og tit. Så råber læreren, jeg bliver skør, skub af, gå hjem og luk min dør. Fri fra skole. Ros med. Cool power værksted. Hey, smølfer, gå nu hjem. I gør mig vanvittig. Hey, vi sagde, nu er det nok. Sne og alligevel ikke. Så blev det julefrokost. Og Claus stod for at lave maden. Men det smagte nu stadigvæk godt. En så godhed og slut. Jeg vil have ro i klassen. Ellers må I gå hjem. Opvask er en sjælden syn her på stedet. En helt normal dag. En smølfekrop er det svært at komme op. Vi har ingen energi til at møde op hver ni. Ud med kyst Tandpigen, måske? Lad os få noget mere musik. Disco, hiphop, rap og house. Se, de er rigtig smølfesnovs. Skole-hjem-samtaler. Nogle fik gode karakterer, andre gjorde ikke. De vil jo meget hellere lege, end at lære noget. Jeg ved altså snart ikke. selv fra der har uden at spænde. Damn, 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 det er slemt.
Slumdreng fra Vesterbro er ved at blive kendt, så jeg får din dame tændt. Læser alle damer som en åben bog, selvom de kalder Freud, må gå hjem på mor og få. Knipper der godt her, men ikke for godt, ellers kan du jo ikke sige stop. For vi er Danmarks største gidspræsident, og du burde holde din dame i længere. For vi er Danmarks største gidspræsident, og du burde holde din dame i længere. For vi er Danmarks største gidspræsident. You ready? Let's go! Yeah. For those of you that want to know what we're all about, it's like this, yo. This is 10% luck, 20% skill, 15% concentrated power of will, 5% pleasure, 50% pain, 100% reason to remember the name. He doesn't need his name up in lights, he just wants to be heard, whether it's the beat of the mic. He feels so unlike everybody else, alone, in spite of the fact that some people still think that they know, but no, he knows the code. It's not about the salary, it's Ding, ding. Crazy. Terminsprøven gik af helvede til. Det var en flok røvbananer, der sad og kunne ikke finde ud af, hvad de skulle skrive. Så de sad bare og sparkede til hinanden og smed nedbold efter lærerne. Kom på. Nej, nu gider jeg fandme ikke mere. Jeg skyder dig, hvis du ikke gør det. Så kom med den. Kom på. Hvem der? Det er Buster. Buster hvem? Ghost Buster!
Jonna, du skal bevare linje 10. Fuck man! Om lidt bliver her stille. Hold kæft, lærerne kan se dumme ud, Om mand. lidt er det forbi. Fik du set det, Ikke! du ville? Fik du hørt din melodi? Hvem er det? Forladt og alene danser cirkus Hvem er det? prinsessen rundt. Går i stå på sin line. Er vi borte? Kan hoppe ud. Vi ses måske igen. Der bliver sammen. Ro de båd, la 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 la. En helt normal dag. Skoleåret Chatrouletten. slut med regning, dansk og grammatik. Nu har vi fri, fri. Igen. Ferie, nu er skolen forbi. Nu har vi fri, fri. Nu har vi lukket skolebøgerne. Nu skal vi ud i vor igen. Nu jubler hver en pige og dreng. Nu har vi fri, fri. Nu har vi skole, sommer, feriefri. Skoleklokken slår. Ikke flere lektier for i år. Nu har vi fri, fri. Nu